Hvad er Snevagtens målsætning? Det er at fastholde kunderne, så derfor ringer jeg nu til en vigtig kunde, og lige servicerer ham lidt. Selvom der er mange andre ting, der er vigtigere, så er det kunden, der er vigtigst. Så det fokuserer vi på. Er det ikke smart? I forhold til, når du driver forretning, det her med at holde fokus på de vigtige ting, som du nu har siddet og besluttet en dag, der var dejligt vejr udenfor, og alting så lyst og fromt ud. Jeg har besluttet at forsøge at være så god over for mine eksisterende kunder som muligt. Så når jeg går på arbejde sådan mandag her, så har jeg en rimelig klar prioriteringsliste. Nu er der nogle salg i dag, men ellers hele sidste uge var salg mere eller mindre lukket, fordi det var eksisterende kunder først. Så er der noget i forhold til kundeservice, der er det noget med hastighed. Så hvis jeg vil løfte kundetilfredsheden, så ved jeg et vigtigt parameter. Det er, hvor hurtigt jeg ringer tilbage til en given kunde med et tidspunkt for, hvornår en mand er frem og laver en eventuel reklamation. Det er så det, vi prøver at sikre. Det er ikke altid, vi kan nå kundens forventninger, men vi forsøger efter bedste evne at gøre det, uanset hvad afslutter vi altid opgaven. Så fokuset på det, der skal drive din forretning fremad. Jeg tror, det er de eksisterende kunder, og der er kundeservicen vigtig, når det er vinter udenfor. Der er lidt drys i luften. Jeg får en mand afsted. Aftale. Selv tak. Hej.